Her er en let og lækker opskrift lavet med cannalinebønner fra Dencon Food. Bælgfrugterne kommer løsfrosne i kolde af 2 poser med enten 2,5 eller 2 kg. Bælgfrugterne fra Dencon Food er clean label, det vil sige uden tilsætningsstoffer. Vi hedder Emma og Emma, er kliniske diætister og har til daglig Instagram-profilen Velbæl, hvor vi har fokus på netop bælgfrugter. At der fokus på bælgfrugter i kosten og madlavningen er godt for både din sundhed og for klimaet. I 2021 lancerede Fødevarestyrelsen nye kostråd, hvor under et omhandlede, at danskerne anbefales at spise 100 gram tilberedte bælgfrugter om dagen. Få mest ud af tiden i køkkenet med Dencon Foods færdigkogte, løsfrosne cannalinebønner, som er ready to eat, hvorfor det er både tidsbesparende og vil kunne mindske madspild. Uanset om det er en travl restaurant, cateringvirksomhed eller kantine, er cannalinebønner fra Dencon Food skabt til at imødekomme dine behov inden for food service. Bælgfrugter, herunder cannalinebønner, har et højt indhold af protein og kostfiber og derudover et lavt fedtindhold. Det gør, at de er et godt fødevarevalg i en varieret kost, da de vil kunne bidrage til en øget mæthed. Bælgfrugter indeholder derudover også flere gode mikronæringsstoffer, herunder vitaminer og mineraler som zink, calcium, kalium, magnesium, fosfor og jern samt B-vitaminer. Bælgfrugter er generelt ret neutrale i smagen, men cannalinebønner har en mild og rund smag. De er faste i konsistensen, men de kan let pureres eller bages helt sprøde. Der er mange anvendelsesmuligheder med cannalinebønner, og de er særligt gode i salater, spreads, gryderetter, kager og bagværk. De er gode i f.eks. boller, som vist her. Ja, det er kun fantasien, der sætter grænser for anvendelsesmulighederne med cannalinebønner. Den viste opskrift kan findes på Dencon Foods hjemmeside.